Thomas Milik, du er direktør for design og udvikling hos XJAX. Og jeg har lige været til pressemøde om den nye XR-båd. Kan du give nogle korte facts om, hvad vi kan forvente os om båden, der kommer og skal vinde VM, håber vi, i 2025? Ja, bestemt. Altså det, vi sigter imod, er jo helt klart ORC klasse B, og der vil vi være i den allerhøjeste ende af den. En af de hurtigste både af linjen, hvor vi sikrer os, at vi har fri vind, muligheden for fri vind op til det første mærke, og noget af det der, som ingen så I laver på max, altså? Ja, vi går virkelig til max. Selvfølgelig med lidt margen i forhold til ikke at regelændringer i de kommende år fornemt ekskluderes fra klassen. Så vi skal jo være sikre på, at vi kan blive inden for klassen, men i den allerlængste ende af den. Og har du nogle data på, altså så meget, hvor langt bliver den, når man bredder og... Vi arbejder stadigvæk meget intens på at få os optimeret hen på lige nøjagtigt den rigtige skrovlængde, den rigtige skrovfart i forhold til at være inden for klassen. Og det er jo den her CDL, Class Division Length, der definerer det. Og den skal man teste sig frem til med ORC-målebrevene. Som det ser ud nu, er vi på 41,5 fod i længden, lige knap 7 tons i deplacement. Og lidt rimelig bred, kunne jeg forstå? Ja, også det. Og der ligger vi i det, vi tester nu, i en range mellem 4,1 til 4,25 meter i bredden. Og så kommer der nogle eksterne designer på, som du skal arbejde sammen med, eller hvordan bliver det? Ja, de er på allerede. Vi har jo arbejdet sammen med dem længe også på dækdesign-koncepterne, og også på interiørkoncepterne. Der er det Search Projects, Hardeness, der er inde over der, som vi arbejder tæt sammen med. Ellers på hele optimeringssiden, der er det Sea Performance fra København, og det er VMAX Jagting fra Kiel, der er vores rådgiver på den, og også udførende i forhold til alle CFD-beregninger osv., og vi har Nordsales med indover os. Bliver det kulfiberbåd, eller bliver det glasfiberbåd? En ren kulfiberbåd er simpelthen for dyrt i forhold til rating. Det kan ikke svare sig på ORC, som vi ser det. Også fordi, at det optimum, det placement, vi sigter efter, er egentlig højt nok til, at det kan vi godt med vores byggemetode bygge i glasfiber med som carbonforstærkninger godt nok. Kan det bygges i Polen på jeres værft? Det skal den, ja. Og det er jo der, vi laver alt vores støberi, vores epoxy infusion osv. Så det bliver, selvom det er glasfiber, er det epoxy infusion og et bagt skrov og så videre. Og hvad synes du om projektet? Ja, det er fantastisk. Det er et virkelig sjovt projekt. Det er jo, fordi... For en tegler er det jo fantastisk at kunne kigge så meget ind i performance, så meget og få lov at teste så meget på de rene sejlparametre, at det ikke bare er stueplads og bløde hønder, det går op i. Så det kan også give et løft til jeres designteam? Bestemt, og også til vores produkter, altså lidt ligesom i motorsportsverdenen, at det, der finder indpas af teknologi på racerbanerne, det finder vi også over i gadebilerne på et tidspunkt. Det skal vi jo også se med vores produktprogram, at alt, hvad vi lærer i et racingprojekt som det her, kan jo også være med til at understøtte sejlperformance for vores cruisingmodeller også. Og vi kan se den i 2025 her på Bote, eller? Det kan vi, ja. Vi glæder os. Rammer den vandet også. Tak for det. Selv tak.